Ups, dårlig start. Nå, nu er vi her. Jeg faldt skatter. Ja. Sådan. Okay, det er lige næste første gang, hun har været inde på serveren, men altså jeg bor herinde så. Følg efter mig. Altså, hvor fuck du går du hen? Så. Og så vi kan se, så kan I lige gøre så meget ninja her. Jeg ved ikke det. Ved du hvad, jeg har en gave til dig. Nu kan du farve dit uldsår. Tak for det. Sådan dig, ja. Det er Sanne. Hun går også i vores klasse. Vi skal lige også sige hej til hende. Eller tag de her små køer. Hvad sker teknisk fejl? Vi går over til Sanne nu. Ja, hvor er Sanne? Hun burde nok være herinde. Ej, jeg faldt ned. Vent lige. Jeg faldt faktisk ned. Okay. Der! Julia, følg efter mig. Vi har lige en ændring. Eller hun kommer op og sidder på mig, så det kan godt være, at jeg gør nogle lidt spastiske ting. Og gider du følge efter mig, så kan vi stå på huset. Ja. Og så jeg ved, min kylling er så færdig. Hallo, frøken. Lad være. Du kommer ned landet her. Nej, nu ikke, men jeg skal ikke komme ind. Og så skal du... Hvor er du henne? De følelser røde. Så hernede det her rum. Eller! Jeg tror, jeg har noget, så vi bryster lidt og så. Det var godt. Og så læg lige alle dine ting i to, det er den træskiste. Så Ella. Jeg skal lige finde to. Jeg skal ind med min mad. Viskalet. Viskalet. Det er min mad færdig. Det var den som mænd. Det var det mig, der lige dængede der. Nej, men jeg kan ikke finde min kiste. Der er ikke nogen kister til mig. Nå, super. Tak for det. Hvorfor er der ikke nogen kister til mig? Fordi du ikke har lavet den. Må jeg få en kiste der? Please, må jeg få en kiste? Jeg er sulten. Kig lige, når du er med, mamma. Hvad laver du? Hvad laver du? Skal der? Well. Hvad laver du? Nej, de skal op i kisten, og jeg laver den til dig. Er ikke nogen kiste. Ej, okay. Snart bestemning. Ja, det har du faktisk. Det tager jeg bare med vores mediciner. Nu laver jeg lige en kiste til Julia. Og den lille gider ikke selv kan finde ud af det. Det kan jeg jo ikke, for jeg har ikke nogen tækningsspade. Nå. Du kan lige lave noget sjovt i Åh nej, hvad var klokken? Du kan lige gå ned og kigge. Ja, tiden er nok ikke lige gået nu. Ej, nu har vi stået og kommet alle sammen ind, og så sker det. Hvad sker der? Okay, nu er jeg altså snakket. Et skilt. Ja. Lægger alle de ting i den her kiste. Hvor blev du ikke der? Læg det ned i den. Og du er inde på min liste til sporen. Godt. Så trykker du, så sætter du dette her skilt på kisten. Du højreklikker på kisten med skiltet. Med skiltet. Tryk på et-tallet. Eller gør sådan der. Thanks. Godt. Og nu går vi op. Følg efter mig. Hey! Nå. Vi skal lige vise nogle flotte mine ting under her i jorden. Og det er min kitchenkasse. Kan I rende ud ved der? Skal jeg rende ud ved dig? Jeg tror, at der er diamanter. Woohoo! Ja, fedt. Den. Jeg har 12 diamanter og en masse armor. Hvem fanden har gjort det? Jeg kommer lige med min pickaxe. Så er der min pik. Fed mine. Ja. Nu skal jeg op med min pik.
Nu skal jeg så have noget at spise. Kan du ikke godt give mig noget mad? Jo, så kan her. Er det meget sødt? Ja. Og så når du får noget mad, så går du derop. Ej, det er godt nok vel. De resterende giver du til mig. Okay. I know it. Something good. Så fører du op, så lukker jeg døren efter os. Jeg tror ikke, det er den forkerte vej. Nej, det er det. Så lukker du døren efter mig. Sidste mand lukker dørene. Nej. Nej, det er dig. Zendaya er hernede. Er hun? Nu flyver jeg op. Sanna! Nå ja. Jeg kan ikke. Kom. Sådan. Nu kommer jeg lige op. Og bare se ved det, det er en engelsk server, og der er Benjamin, en fremmed en, og så er der også Fred. Og prøv lige at se dig op. Jeg synes, det er mega sej. Hvor er vi henne? Jeg er gået op og står på de her 3 crafting table. Hvor er vi henne? Den anden vej, Dina. Jeg står her. Der kom! Det går ligesom sådan en vi skal også to the visitor. Nå, hey, jeg faldt ned. Hallo! Karl Smart. Og nu mund, jeg er på vej over til dig. Der er en, der fanger snitlet. Okay, skal vi ikke stoppe den her film, og så lave en ny en? Jo, så laver vi det på en anden server. Nej, vi kan komme den her server. Yes! Vi skal ikke sige noget med, at vi kan tage den her. Jo, vi ses. Hej. Og den er fanget.